Jeg hedder Pernille, og jeg træner CrossFit her i CrossFit Aalborg. Jeg er 24 år gammel, og jeg bor i Aalborg sammen med min kæreste. Vi har købt et hus her, og så arbejder jeg i Randers som radiograf. Jeg startede til CrossFit, fordi jeg synes, det lød rigtig spændende. Min kæreste gik til det i forvejen, og han pressede lidt på mig. Han synes, jeg skulle have noget og se, hvad det var for noget at blive udfordret på en anden måde, end man måske er vant til et almindeligt fitnesscenter. Det fedeste ved CrossFit, det er nok fællesskabet hernede. At vi hæpper på den sidste mand. Der er ikke noget med, at der er nogen, der er bedre end andre. Altså, vi hjælper hinanden igennem de her workouts her, og det er så motiverende. Man bliver aldrig træt af at komme her, fordi at man får altid et skulderklap, når man gør noget godt. Psykisk, der har det givet mig enormt meget mentalt i forhold til, at jeg tror meget mere på mig selv. Altså, jeg har altid troet på mig selv, men det er en helt anden måde. Jeg er meget mere sikker på, at jeg skal nok kunne klare enhver udfordring, jeg bliver stillet overfor. Også bare arbejdsmarkedet. At der er ikke nogen, der skal komme og sige til mig, at jeg ikke kan, fordi hvis jeg kæmper hårdt nok, så skal jeg nok klare det. Mit store mål og drøm, det er selvfølgelig at komme med til Regionals, som er Europamesterskabet i CrossFit. Det vil være det fedeste. Og det sidste halvår har jeg også trænet op til, at det er her, vi skal hen. Så jeg håber bare, at jeg klarer det super godt under kvalifikationerne i de her 5 uger, vi kører nogle forskellige workouts. Jeg skal bare gøre det godt, og jeg skal bare med på det hold. Vi skal have et hold med. Så det koster blod, sved og tårer, og det er jeg 100% klar på. Song. My leather black jeans on, my by any means on, part and I'm getting my scream on. Enter the kingdom, but watch it you bring home. You see a black man with a white woman at the top floor, they gon' come to kill King Kong. Middle America packed in, can't see me in my black skin. Number one question they asking, fuck every question you asking. If I don't get rid of my Catholic. Green Sally up, a green Sally down. Last done start, gotta tell the ground. Green Sally up, a green Sally down. Last done start, gotta tell the ground. Green Sally up, a green Sally down. Last done start, gotta tell the ground. Green Sally up, a green Sally down. Last done start, gotta tell the ground. Green Sally up, a green Sally down. Last done start, gotta tell the ground. Green Sally up, a green Sally down. Last done start, gotta tell the ground. Green Sally down, last done start, gotta tell the ground. Green Sally up, a green Sally down, last done start, gotta tell the ground. Oh, Miss Lucy dead and gone, left me here to weep and moan. Green Sally up, a green Sally down, last done start, gotta tell the ground. Green Sally up, a green Sally down, last done start, gotta tell the ground. Green Sally up, a green Sally down, last done start, gotta tell the ground. Det vigtigste under de her kvalifikationer, det er simpelthen, at jeg tror på mig selv, og andre folk tror på mig, og kan hæppe mig igennem det her. Hvis ikke jeg tror på mig selv, så kan det ikke lade sig gøre det her. Mit mål, det kan ikke opfyldes, hvis ikke jeg tror på mig selv. Så jeg skal 100% lægge alt i det, og bare vide, at jeg skal sparke røv hele vejen igennem, så skal det nok gå.